Så får vi begge mine kaniner med. Isabella og Annemette. Og jeg er lige kommet ind ad døren. Jeg er lige kommet hjem. Så nu ved I også det. Og I får lov at se dem. Så kan I se, hvor søde de er. Og I må huske at like alle mine film ude på min YouTube med mine to kaniner, Isabella og Annemette. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker dem helt op på 1 million like. Så nu ved I også det. Sådan der. Så bare se, hvad hun laver. Vil du gerne ud, Isabella? Ja, det vil hun. Og så kommer hun over til mig, som altid, som hun altid gør. Men du kan bare hoppe ud, Annemette Pine, det må du gerne. Ved du ikke, hvordan man gør? Har Isabella ikke vist dig det ringende mange gange, hvordan man gør? Annemette. Nå, Annemette dog. Buret er åbent. Du kan bare hoppe ud. Så får vi Isabella med. Og vi får Annemette med. Du kan godt. Kom så, du kan godt. Du kan godt, Annemette. Jeg ved, du kan. Kom nu. Ja, du kan jo godt, Annemette. En gas. Jeg var nødt til at købe en ny støvsuger. En mile, fordi den gamle kunne jeg ikke få støvsugerposer til. Det var umuligt. Så har vi Annemette. Og Isabella.
Isabella. Og så har vi Anne Mette der. Nu var Anne Mette pigen. Knækseminar. Men I kan godt lide at komme ud. Knæk til min anden arm. Hej Isabelle. Isabelle, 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 Isabelle. Nu kommer Anne Mette. Så kommer Anne Isabella løbende selvfølgelig. Og nu kommer Anne Mette. Og Isabella pigen. Og vi spiller med. Og Anne Mette. Det er Anne Mette. Isabella er nok ind under sengen. Isabella, hvad laver du under sengen? Hvor mor er styner? Vi får nemlig begge to med. Isabella laver bare ulykker. Det gør hun altid. Og en Mette. Lige for Anne Mette med.
tror du, hun laver? Det er en bandit. Hende Isabella. Hvad er det med det? Sådan der. Lige få hende med, hende er med det. Isabella, hvad laver du? Og så kommer Anne Mette. Den der.